Hej, mit navn er Jakob, og det her det er Nougat-grenen. I dag skal vi lave frityrestegt Jakaborg. Det er lige hvad vi skal. Så det her det er kompresset griserøv, som vi skal frityrestege i olie, og derfor skal vi spise det. Fra Nougat-grenen. Ja. Bare piske godt igen på øjeblik. Jeg hedder Jonas. Jeg er en meget intens ung mand på 14 år. Jeg kommer med det. Hvad? Mange minutter skal jeg ikke gøre. Så var det en 2 Så nu er Jakob i gang med at få Jakaborg ud. Nu skal vi have koget vand ud, kan man sige. Eller olie. Ja. Jeg har her. Så det er Jakob succes at gøre. Mit ansigt derude. Ja, og der skal bare være sådan godt nok til, at Jakaborgen kan flyde lidt. Det var helt gryde. Det var helt 13,5 kroner. Det var 1 liter. For superbrusen. Og så sætter I den. Husk nu, det er vigtigt. Aldrig varm olie for hurtigt. Så springer det hele ud. Faktisk livsfarligt. Den er ret Jakaborg. Prøv at se, jeg tabte jeg mistede engang en finger på det. Det er rigtigt. Hold nu kæft. Katten, den står bare og venter på den. Får noget af den der Jakaborg. Og så er det super vigtigt. Nej. Han er ikke super. Det her, det er grenkatten. Grenkatten? Det er Nougat-katten. Nå. Er du en fin mise, hva'? Ja. Du ser til en fin mise. Så skal vi simpelthen til den proces at smøre de her stykker ind i den her dejlige creme, vi lavede lidt tidligere. Det var nemlig det, vi gjorde. Så, lad os starte med det. Lad os starte med det første stykke, som Jakob så lige på. Nu har Jakob smurt stykket ind i vores creme en slags. Og vi vender tilbage, når det hele er smurt ind. Så er vi færdige med at få indsmurt de her stykker Jakaborg, og det ser jeg da bare lige. Det selv, vi har lyst til at æde dem lige nu. Det er sådan noget Noma. Sæt dem lige i hænderne. Lige spis mumsen og en lille en. Nu venter vi på, at olien her, den bliver færdig varm. Olien den er varm. Nej. Det er den faktisk. Au. Så skal I huske, I skal have den der dejlige gyldenbrune farve, når I er færdige. Ja, specielt når jeg laver Jakaborg. Ja, så er det bare ikke godt nok. Der ligger den så.
Så nu er det begyndt at blive sådan en gyldenbrun, kan man godt sige. Den farve vil vi gerne have Ja, så over det hele. Det kan I fortælle nogle små historier. Vi starter med at snakke engelsk. Ja. Det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt. Så vi håber Mikkel han er med på den. Det er en anden nuggegren. Ja, det er nuggegren-banden der. Det er faktisk gyldenbrun, den der. Ja. Det er jo. Det er det længste, vi kan suge. Okay, så er de lige ved at være der. Vi har næsten den der gylden farve ud over det hele. Og det er det, vi går efter. Ja. Det er simpelthen, det er bare godt. Den derovre. Fuck, man. Hvad skete? Der var ikke noget på kameraet. Au! Det derovre. Shit, nu stopper det fandme. Jeg kan lige nå at se mine fingre, og det derovre. Smerten, mand. Fuck, man. Fingre. Tror du farligt at være i køkkenet? Lad være med det, børn. Når jeres mor siger, du skal lige hjem og lave mad. Sig nej. Gå galt. Og du er bare sådan helt sådan der. Okay. Nå, jeg tror godt, vi kan kalde det for dyrestød. Skal vi kalde dem op? Ja. Vi kan lige se Jakob forsøge lige at fordyre dig en chips. Selvom det nok er det gjort allerede, men lige meget. Ja, jeg sagde det. Så. Og så sætter vi os til bordet.